Da vi sidste år skulle have en ny kunde ind, så havde vi beregnet på, at vi skulle bruge nogle nye reoler til at have varerne i. Og der gik vi ud og søgte rundt omkring, og så fandt vi ud af, at vi skulle bruge 14 liftautomater og 4 paternoster. De fylder i dag ca. 162 kvadratmeter, og vi gik før fra en gulvplads på 2200 kvadratmeter, så vi har reduceret pladsen med ganske meget. Der så I en hylde komme ud af vores liftautomat. Som I kan se, så er det fuldt individuelt. Der er hyldebager herude i siden, så vi helt fleksibelt kan selv sætte hylden i det niveau, vi gerne vil have den. Vi kan altså selv bestemme højden på alle de plastkasser eller papkasser, vi har herinde i. Vi har 4 forskellige plasttyper her. Vi har som den største her på 40 liter, og så går det ned til det halve på 20 og ned til 10 liter kartoner. På hver maskine der er 77 hylder, og den indeholder ca. 1300 pladser. Vores maskine her, den er 8 meter høj herfra og til gulvet, men vi har sørme også 2,5 meter nede under, fordi vi måtte kun bygge her i 8 meters højde, og vi havde behov for den fulde højde her, så vi er ned op på 9,5 meters reoler. Jeg står her ved vores Kardex Megamat paternoster-reol, hvor vi har alle vores små artikler. Vi er jo en automobilbranchevirksomhed, og vi har masser af bolde, skruer, møtrikker, clips osv. Her er størrelsen på lokationerne fra 1 liter op til 8 liter. Vi valgte det her system, fordi at der giver enormt høj effektivitet og meget stor driftssikkerhed. Årsagen til, at vi valgte Kardex var, at de både har paternoster og liftautomater. Vi er en dynamisk virksomhed, så det er vigtigt, at vi fik en leverandør, som vi kunne udvikle os med. Og der har Kardex markedets absolut største og mest fleksible udvalg. Oppe i Sverige der har vi en næsten identisk installation, så det var vigtigt, at vi var lokalt repræsenteret på både service og rådgivning. Så hvad har vi fået ud af vores investeringer? Vi har fået plads til at udvikle vores forretning. Vi har fået glade medarbejdere. Vi har fået bedre arbejdsmiljø, og vi har fået fordoblet effektiviteten. Så vi er godt tilfredse med vores installation, og Kardex har levet fuldt op til vores forventninger til leverandører. Inden vi fik gang i den her installation, så havde vi faktisk i forvejen et VMS-system, som styrede hele lageret. Og det besluttede vi til, at det også skulle bruges til maskinerne her. Og der var det godt, at Kardex havde noget, der hed Jamif, som lettede integrationen mellem maskinerne og vores eget VMS-system. I beslutningsfasen var jeg faktisk ret så skeptisk for, at det her i det hele taget kunne lade sig gøre. Der var mange ting, der skulle hænge sammen. Det var et kæmpestort område, vi skulle flytte ind på en forholdsvis lille plads. Men jeg bukker mig i støvet og overgiver mig fuldstændigt. Det er fantastisk, det der er foregået, og jeg er bare så glad i dag for, at vi har taget den beslutning.